Godmorgen. Så blev klokken 5:25, og jeg kører afsted mod Nürburgringen. Det er allerførste gang, jeg skal derned, så jeg glæder mig sygt meget. Det er igennem Highland Cars, så først så skal jeg lige en tur til Padborg og mødes med alle de andre, og så drøner vi derned af. Det bliver mega fedt. Så står det jo. Hele banden, du. Det er lækkert. Så startede vi sgu ud i regnvejret, og nu kører vi fra Padborg. Der er 615 km ish. Jeg tror den sagde 7 timer måske på navien. Så det er bare afsted. Vi kommer ikke ned på ring i dag, der er i øvrigt også lukket. Kommer der ned vel relativt sent. Og vi skal bare ned på hotellet, og så skal vi hygge. Så det bliver fedt. Det er ikke særlig ofte, at jeg rammer Hamburg. Men når jeg rammer Hamburg, så er der kø. Der er faktisk altid bare rigtig meget kø. Så rejsetiden er lige blevet forlænget med en lille time. Fedt nok. Vi kører rødt gulvtæp, grønne væg. Meget spændt på værelset. Jeg skal åbne lort. Sådan der. Lad os se på det. Nej. Det er sgu da okay. Så i betragtning af, hvor klam gangen er, så er det her sgu da luksus. Hvad med lokummet? Det er sgu ikke det. Sådan der. Ja. Yeah. Det kan man da godt skyde. Det ligger i den retning der. Der er selvfølgelig et stykke vej at gå ned, men der er en halv time på det. Så igen kan var det rigtigt? Det der er sket i dag, det er, at vi startede på hotellet med at køre derfra klokken 8. Og det er et sindssygt lækkert område hernede. Så hvis man også bare synes, at man godt vil køre noget flot og på nogle fede veje uden du på banen, så er det altså ikke et dumt område. Så vi starter klokken 8. Vi bor cirka 3 kvarter fra banen. Det føles som om, vi bor et kvarter væk, fordi vejene er så fantastiske. Kørte vi herned, kørte ned til YouTube Corner, mødtes med Frank, der har EVN. Og så har vi været på, nu siger jeg, en lille banevandring, men vi gik op til karusellen og stod og kiggede lidt på den. Her til formiddag, der har der ikke været turistfart. Så det har været, der er sådan noget klassisk weekend hernede. Så det har været sådan nogle helt gamle sportsvogne, som lå og kørte rundt på banen derude. Efter det, så begyndte der at være meget italiensk. En lille smule Mercedes, men ellers så var det Maserati, Ferrari, Alfa Romeo, som bare har ligget og tæsket rundt. Så der var noget MC20 og alt muligt lækkert. Og de lyder jo bare, altså en Maserati lyder bare hemmeligt. Så det var ikke dumt at lytte til. Men klokken er 20 minutter i 1, og 13:30, der åbner banen. Så det er jo bare at vente og vente og vente. Og klokken 13:30, der kunne jeg forestille mig, at alle de biler, der holder over på parkeringspladsen, hvor jeg også har smidt bilen, vi vil alle sammen ud på banen samtidig, tænker jeg, så der bliver sgu nok lidt drift om det. Så det kan være, at jeg venter en lille smule, men jeg har svært ved at køre derud nu.
snart nærmest bare holde i kø, klar til at køre ind. Men tager det stille og roligt. Det er første gang hernede, og jeg skal også have min bil med hjem. Men det bliver rigtig fedt. Bare en tur her på P-pladsen. Der er noget Corvette. Noget dejligt Ford. Ældre M3. 2 af de dejlige nye M3'er. M2. Porsche. Og der kommer det, jeg synes, der bare er ægte fedt det her. Ja, jeg har været meget sammen med Lauke den her weekend. Men så for at bruge hans udtryk, det er sgu ægte fed vogn. Prøv lige at se det her. Det er altså... Det er for sindssygt. Hallo. Velkommen ind til vloggen. Hallo. Og det der, det er fucking fedt. Med bur hele lortet. God tur for Spanien i den der. Der holder noget... Jeg er ikke så meget i Porsche, men noget GT3 med kæmpe vinge. Og det er jo sådan set fedt nok. Men det her... Det er bare fedt. Prøv at tjekke skærmene, hjulene, kabinen, helt lortet. Så kører det andet kamera også, så vi forhåbentlig kan se min omgang ude på banen. Lige nu holder jeg bare og venter op på rundkørslen. Og når man så er kommet igennem rundkørslen, så skal man ind i pitområdet. Og derfra skal man så ind til bommene. Så kan jeg komme på banen og få taget min lille Nürburgring. Jeg er mere spændt på det her end første gang jeg kravlede på Cindy i 10. klasse. For satan, det bliver fedt det her. Det er bare ægte nervepirrende. Nu er jeg nede ved bommene. Så er bommen op. Så er det fandme nu. Det er sindssygt. Det er ægte sindssygt. Jeg har drømt om det her. Jeg har spillet, jeg ved ikke hvor mange omgange på PlayStation og Xbox. Og nu kører jeg igennem chikanen med kejlerne, og det... Jeg kan ikke være mig selv. Det er sådan helt åndssvagt. Jeg er sådan en rigtig lille barn lige nu. Det er så perfekt. Så nu begynder jeg ikke at snakke så meget. Det er jeg da snakke god til. Men nu skal jeg bare sørge for, at jeg ikke kører galt, og folk kan overhælde, hvis de vil det. Det vil de gerne. Lige fået lidt på afstand. Det er den vildeste ting at køre rundt på Nürburgring. Så som jeg har sagt det på gange før, hvis man er vild med det der med at køre bil, så er det altså en oplevelse, man bare skal igennem. Og det er pisse ligegyldigt, om du kører en Wagon R Flyby-man, så du kan bare tage ned den. Eller i en R8 og Flyby-man, du kan bare tage ned den. Ja, det er bare alt i alt for sindssygt. Så det er fedt. Så er jeg gået en tur ind i Ring Boulevard, eller Infocenter, eller hvad man skal sige. Og der er en hel masse forskellige butikker. Men lige den her butik... Gør det sådan her, så kan I bedre se. Lige den her butik, de har simpelthen valgt at have 2 af mine drømmebiler stående. En Cayman og en E46 M3. Så ja, det gør mig lidt begejstret. Bare en lille bit smule. Jeg synes, de er rockerfede begge to. På hver deres måde. Så er det 5 minutter i lukketid nærmest. Jeg er faktisk i tvivl, om jeg overhovedet må komme ind på banen. Eller om jeg bliver afvist op i døren, som var det en eller anden provinsdiskotek, hvor man har lidt for mange tatoveringer eller de forkerte sko på. Men jeg kan ikke lade være. Så nu prøver vi lige at se, om jeg kan komme ind på banen og tage en sidste tur rundt i dag.
Kan jeg det, så er det mega fedt. Hvis ikke jeg kan det, så har jeg kørt 3 omgange i dag. Så går det sgu nok alt sammen. Så lad os se, om det ikke kan lade sig gøre. Så vi kommer op til Frank og skal grille. Og der er fandme nogle lækkerier op af ham. EVN Ring Rentals. Og det er bare... Det er lækker vogn hele vejen igennem. Den har jeg kigget på et par gange ude på banen, når den har kørt forbi, og bare tænkt, det er med en fed farve. Jeg tror, de er hissige nok. Så nu skal vi bare grille med Hankarstrengene, og så have det fedt heroppe. Spise noget mad. Få noget at drikke. Ikke alkohol, men bare nogle dejlige colas. Og så bare hygge. Og så må vi se på, om man bare kører direkte hjem i morgen, eller om vi kører her tilbage og kører et par gange, eller hvad vi nu ender med. Det må tiden vise. 2, 3, I got ESP, DSC, and I'm CRAs and Y. When I start the clock, I click the visor down. You better get on and let me by. If you're too slow to move the hell over. Oh, I'm an Englishman. I'm proud to be an Englishman. I'm an Englishman at the ring. The feelings may excite you till they come back to bite you when you have to finish in P1. So leave your GoPro in the glove box and your doobie in your lunchbox. We don't need one more douchebag in this song.